GOG TV præsenteres i samarbejde med Bethardt. Der var engang Lars Hall, han spurgte om de ikke måtte få flæskesteg, hvis de vandt over Kolding. Det gjorde de, og så fik de flæskesteg. Og det har sådan set været en tradition siden. Det gør jeg jo ind, at den skal være godt riset og godt saltet, og så skal vi have godt med sådan mulighed ind til sværernes brød. Jo, de skal have noget god mad, og det er jo ikke, hvad det venter dem over i Rusland, så de skal have noget god mad i aften.